sin lomme. Stefan Lyd. Stefan Lyd. Hvad? Kommer tættere på, hva'? Det var sindssygt, hvis det fældte du lige, hva'? Hvis katten lige kom spændende. Ja, jeg kigger lidt. Der er en fugl over. Må du godt lige gå ind her, hva'? Og det er lige herude. Hvor den gået hen? Ned i din ryg. Nu kommer han ud af armen. Okay, jeg er klar. Han kommer ud af armen nu. Nu kommer han ud. Giv ham lidt line. Hej du! Hej! Yeah. Tilbage igen. Det er de der fugle, der Yeah. Du har det godt. Der var han. Ja. Op igen. Vil du prøve at have den her på? Nej, du gør det helt fint. Kom her. Kom. Nej. Hun går ned i min arm. Hvad er de der? Godstående. Så nu kommer hun. Det gør han ikke. Jeg krasser mig i armen. Det er min jakke af. Det går faktisk ondt.